Oh, der er folk klar. Ja. En rød. Hvor skidt vi er. Der kommer folk ud for os. Ja, jeg synes lige, jeg hørte det. Det er dem. Den ene eller den ene? Ja, den ene. Lige til dem. Ej, dem ude fra der, altså. Ja. Fik den anden også. Shit, hvor fanden skød han fra? Der er fra. Jeg rykker lige bagud her. Ja. Er det på vinduet ved rulledøren, eller? Der var en, der skød derfra. Og så var der en, der var derinde. Okay, så der er en, der rykker derud igen. Ja, der er en, der så en pingpin. Se, han så derop. Ja. Oh, jeg ser. Så han der. I vinduet. Så er det lidt ham. Der var en igen. Tagger med foden. Nice. Fik den en. Tror nok, de begge to måske er derinde. Ja. Jeg var lidt tættere på at kaste nogle bier. Ja. Han er blevet... Ej, okay. Jeg tager ham. Ja, en gang. Winfield. Ej. Ham nummer to der, ham må jeg bare ikke. Krabbe.